kunne da deres kaffe, der gør mig så meget for lidt. Jeg synes også, at jeg skal tisse hele tiden i dag. Den er jo sådan lige på grænsen, ikke? Den er ikke for lang, altså, det ved jeg ikke. Den er jo plettet, men alligevel ikke. Kittel. Det synes jeg ikke. Spark i hovedet, hun sætter sig ned på gulvet. Ja.